Jeg skal høre på min cykel fra, da jeg var 4 år, og vi har pumpet den, og vi skal have cykellampe på filmen. Så der skal et kamera på? Bliver det vildt? Måske. Sådan. Hvorfor synger jeg? Nå, så er du klar, Felix? Ja. Tænd. Ja, så filmer den. Ja, hun ser lidt dårlig ud. Det er helt ikke. Thank you.